Så jeg har læst næste side, hørte du det? Du var virkelig god på at sige det, på at læse næste side også. Var det den, min yndlings? Ja, det var det også. Nu sover blomsten. Godnat, blomst. Det skal være filmen. Det er nej. Godnat, siger Kai. Nej, det står godnat, siger Kai. Kajs røde hest skal også sove. Kaj lever en fin seng. Filmer du det? Ja, det gør jeg faktisk, for jeg synes, du er meget dygtig. Jeg kan ikke lade være. Godnat, hest, siger Kaj. Er det ikke det, der står? Se den lille fugl. Fuglen skal også sove. Det er ikke det, der står. Nej. Fuglen skal Sove i træet. Godnat, fugl, siger Kaj. Se solen nu. Nej, se. rigtigt. Mm-hmm. Ja. Den skal også sove. Ja, men prøv at læse det, hvad der står. Se solen nu skal solen sove. Så god og svært. Godnat, sol, siger Kaj. Hej, Kaj, siger mor. Du skal i seng og sove. Ej, du se kæft, hvor er filmen? du god og Må jeg svært. se filmen? Ja, det må.